Godmorgen. Godmorgen. Jeg kigger her, og så kan jeg se 9'eren, den er væk. Og 8'eren, men det var fra i går, jeg tror. Ja, 8'eren, det var den, du åbnede i går. Så 9'eren, den er væk. Hvor er den her, da? Det ved jeg ikke. Jeg tror, den er i min julesæk. Brødsøsteren og ham, han er væk. Han har taget et Pokémon-kort. Han har taget et Pokémon-kort? Mm. Hvor har du den? Søsteren. Med min gave. Åh, oh, der sidder hun. Der er din pakke jo. Men hvor er han? Det betyder, at han har været i gang med et eller andet ballade noget. Hvor tror du, han er så? Jeg ved ikke, hun kan du. Hvad gør du? Hvad se? Min mamma lader på. Der skal batteri af. Ja. Yay, har jeg en lille lommelygte. Yay! Godmorgen. Og mad i munden. Mm. Hvad hedder det? Her de næste par dage, så laver vi ikke en morgenvideo. Fordi Malika, hun er i aflastning til på mandag. Men jeg tænker at lave nogle challenge klar. Til når du kommer hjem. Tager du det? Mm. Jeg udfordrer dig. Tænker jeg lave i hvert fald et par stykker klar. Er det i orden? Ja. Og ellers så ses vi på mandag, jo. Men ja, vi skal lige have løst mysteriet med dig også, fordi der er en, vi mangler en nisse, og vi kan ikke finde ham. Nej, jeg tror, at han er i min skoletaske, hvis han er med mig i skole. Ja, men hvor? Fordi der står et Pokémon-kort. Hvor har du det Pokémon-kort henne, normalt? Det er som et værelse. Så må han have været på dit værelse, jo. Mm, men der er han ikke, der har jeg lige været. Det virker mærkeligt, men vi må se, om han dukker op. Ja. Mm. Hej. Hej. Hallo. Hallo. Hvad er det? Mig, eller er der? Har du ærter i lommen? Hvorfor har du ærter i lommen, skal du? Det ved jeg ikke. Det er sikkert nissen. Er det nissen? Du er ikke selv kommet med dem i lommen? Åh, nej. Jeg har brugt den. Nu træk de gardinet op, skal. Du skal vel også have din oplader med til telefonen? Ja. Jeg tror, det her var i trappen.
Der var han jo. Med i skole. Mor, der har gjort det her. Nej. Nå, det er fordi, han er ved at tabe sine bukser. Nå, var det ikke fordi, han lavede pøller på vores bord i går? Jo. Som jeg måtte rengøre. Jamen, det var ikke, der var sidst hjemme nu, eller sent hjemme. Ja. Og du er også mor. Nu var det ikke så længe, så skal jeg på arbejde. Nå, skal du på arbejde? Han ringer i dag og fortæller mig, hvornår jeg skal starte. Og hvad der er i? Jeg ved det ikke. Jeg tror, ej mor, han har puttet viser. Har han så også taget alle mine opgaver derovre i? Jeg vidste, han har gjort det hele med min taske. Nej. Ja, dem skal du ikke have med i skole, vel? Dem lægger vi lige her på køkkenbordet. Jeg skal lige være sikker på, at jeg vil lade være, hvor jeg er. Er det ikke noget med, at kloge børn kan læse aviser? Jo, det gør jeg. Det havde været lidt sjovt, hvis du hævde en avis frem over i skolen. Og så havde jeg læst. Er det kun du gør med i skolen, eller hvad? Ja, det er gymnastiktøj. Nå, det var godt. Hvad siger du til at åbne Daisys julekalender? Hvad? Ja, vi kan lige starte med Daisys. Ja. Den er der lov. Ændrer du den? Mm. Åh, hvad er det? Nej. 131 grader åbner vi nu. Er hvad? 131 åbner vi nu. 131? 131. Ja. Det er en meget lang julekalender, det der. Nej, jeg åbner nummer 9. Ja. Der står nemlig bare nogle der. Det jeg kan næsten ikke vende. Nej, det kan du nemlig ikke. Åh, det er sådan nogle det er sådan nogle 2 små nogle. Så en af gangen, ikke? Jo, jeg er jo lige, at det er så fint. Hvor er du dygtig. Kom. Dygtig skært. Det er morgentriksen for i dag. Det er morgentriksen for i dag. Og så er vi med. Ja, det er vi. Nu skal hun lære det kun af en om dagen. Ja. Så. Vi starter med den her. Kinder surprise ting. Hvad betyder surprise? Kinder. Overraskelse. Rigtig skat. Ikke der. Så må den være lige der. Det er sådan en lille penguin. En pingvin. En julepingvin. Det blev sådan en her. Så må man lige blive lovende. Ja, bare slet den skal. Og så bliver det den her julemands tingelingster, hvor det kun er chokolade. Meget små chokolader. Meget, meget små chokolader, ja. Det her var nummer 9. Og det ligner sådan en juleklokke stikkeblade noget. Hvis det ligner din engel. Hvad synes du, det ligner? Men herfra ligner den engel. Jamen det er det ikke, det er fordi der er det her, det er ikke mere.
Så det var sådan en juleklokke. Juleklokke. Så er der Oreo'en her. Og der kan man få sådan en der. Bare. Ja. Det er, hvad man kan få. Bum. Tænk på, i morgen, Skan, der er det den 10. december, ikke? Hvor mange dage er der så til juleaften? 14. Det er rigtigt, så er der kun 2 uger til juleaften. Og i morgen den 10. hvor mange dage er der så til Misha kommer hjem? 7 dage. Ja. Medmindre at gymnasierne også lukker ned tidligere, ikke? Så kommer hun den. Om 5 dage. Ja, fra i morgen. Fra i morgen. Så vil hun komme den 15, ikke? Men det er 9. Gymnasierne lukker ikke, indtil videre. Men du kommer på tidlig juleferie. Tidlig juleferie med hjemmeskolen. Det bliver sådan. Så skal mor rive de her låger. Ja, det skal jeg nok gøre. Fik du åbnet alle sammen? Nej, ja. Du skal lige trække ind fra bøtten jo. Nå ja. Og luk øjnene, før du åbner låget. En slikkepande. Det blev en slikkepande. Nu godt, skat. Så er vi klar til at gå i skole. Hej, hej. Vi ses på mandag. Hej, hej.